velkommen til den her video. Jeg glæder mig virkelig meget, fordi det er min første video, hvor jeg ikke skal lave somarang, så jeg er virkelig spændt. I den her video har jeg tænkt mig at åbne en mystery bag fra normal. Nu tænker jeg bare, at vi skal åbne den. Først så synes jeg, at vi skal hive de her klipse af, fordi ellers så kan vi jo ikke rigtig komme ind til den. Den er klistret. Sådan der. Den sidder stadig lidt fast derovre. Okay, er vi klar? Så tager vi den første ting op. Okay, så er vi klar. 1, 2, 3. Hvad er det? Ej, det er sådan et duftlys med greb, står der. Så dufter vi lige til det igen. Det dufter virkelig godt. Det ser sådan ud, det er lilla. Jeg ved ikke, hvorfor det er lilla, men det dufter faktisk rigtig godt. Okay, nu er vi klar til at hive den næste ting op. 3, 2, 1. Okay, det er en kæmpe regnbueslægstok. Ej, hvor lækkert. Den ser sådan her ud. Jeg tror faktisk, den er virkelig god. Måske lidt stærk, fordi der kommer så mange smagsindtryk. Det ved jeg selvfølgelig ikke, men jeg har jo ikke smagt den før. Jeg er klar til at hive den næste ting op. Og det var en bil. Okay, jeg har ingen idé om, hvad det her er. Det ligner sådan en lille næsehundsbil til små børn. Okay, den tror jeg, min lillebror får. Det var interessant. Nu hiver vi det næste op, og det lader til det en af de aller sidste ting. 3, 2, 1. Ej, jeg kan finde op sådan der. Det er et Paw Patrol fly. Det får min lillebror helt sikkert. Han elsker Paw Patrol. Så det er hans. Der er én ting mere hernede, så nu hører vi den op. 3, 2, 1. Er der nogen, der ved, hvad det her er? Jeg tror, det er en slags puppet eller sådan noget. Det er sådan et fingerlegetøj, står der i hvert fald på den. Okay, tak til den normale pose. Nu synes jeg, at vi skal prøve at åbne tingene, og sådan prøve det, hvis man kan det. Jeg synes, vi skal starte med det her duftlys. Ej, en sjov lyd nu. Okay, det er lilla, som før. Det har ikke rigtig ændret farve. Så prøver vi lige at lukke det igen. Det dufter faktisk virkelig godt. Jeg kan godt lide det. Så går vi videre. Den her regnbueslægstok har jeg ikke lige lyst til at åbne. For jeg gider faktisk ikke rigtig spise den lige nu. Jeg er ikke sådan slægtsuden lige nu. Eller jeg har ikke lyst til, at den her slægstok. Så den venter vi bare lige med. Så går vi videre til den her bil. Den prøver vi lige at åbne. Så er den pakket ud. Den er faktisk ret fin. Se. Jeg synes faktisk, den er ret detaljeret. Sådan. Den ligner lidt et næsehorn, som den nok skal. Jeg tror, det er et næsehorn, det er der. Det er et næsehorn? Ja, det er det næsehorn. Så den tror jeg, min lillebror får. Så er det denne her, som jeg virkelig tror, min lillebror bliver glad for. Så den er også åbnet. Den er ikke sådan en her lille bitte kasse. Det prøver vi lige at hive lidt fra hinanden. Det er jeg god til. Okay, så er det hele ude. Også den her vejledning, som jeg lige kaster væk. Ja, det er et fly. Det er faktisk ret fedt fly, det her. Og så en lille bitte rose, som jeg desuden kan fortælle, at det hedder Sky. Den putter vi lige ned i sit fly. Sådan der. Det tror jeg virkelig, min lillebror bliver glad for. Det sidste, det er denne her, som jeg faktisk stadigvæk ikke er helt sikker på, hvad er. Den åbner vi lige. Det er et eller andet magnet. Halløj, her. Meget magnetagtigt. Jeg ved ikke helt, hvad det handler om, men man kan sådan skubbe her, og så ryger den af. Eller sådan. Jeg ved virkelig ikke, hvad det er. Så det skal du ikke spørge mig om. Så kan man tage den her af, har jeg også lige fundet ud af. Det ved jeg heller ikke rigtig, hvad gør, men det kan man. Så det må have en eller anden form for virkning, betydning-agtigt. Jeg ved det ikke. Okay. Nu vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Ja, jeg vil prøve at lave flere videoer, hvor jeg ikke bare laver somarange, og så vil jeg prøve at lave noget interessant, som at åbne poser med ting i, som jeg ikke ved, hvad er. Og så kan jeg også lige hilse og sige, at min næste video, det bliver, hvor at jeg skal smage noget slik, som jeg aldrig har smagt før. Og noget af det er nok ret surt, og noget af det er måske lidt ulækkert. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej.